Jeg afholdt det sjoveste talent show på min stream. De mest talentfulde i min chat. De havde altså chancen for at opnå det umulige, nemlig at blive mod på Dingofars Twitch kanal. Men det gik dog ikke helt, som jeg havde regnet med. Skal vi starte med Ingehaven? Hallo? Hvad så, bror mand? Har du talent? Hvad kan du et eller andet? Hvad sker der? Jeg kan skabe hype. Du kan skabe hype? Er klar? Ja. Det er fandme i orden, det der, bror. Har du selv remixet det der? Ej, jeg ville ønske, jeg kunne det, men altså. Kæft, jeg fik i chok, mand. Det var fucking højt derhjemme. Okay, er du sindssygt ikke? Du er jo en verdensmand. Du er en verdensmand. Bror, det er sådan en som dig, vi har brug for. Bror, mand, ja, du er taget til eftertrækning. Jeg vil have dig. Du er oppe i det øverste hierarki. Bund jeres fire! Hvis du gerne vil se flere af de her talentshows, så husk at subscribe til kanalen, så du ikke misser en eneste video. Hallo? Dingo! Hvad så, bror, mand? Du vil gerne have mods, siger du? Det er rigtig gjerne. Hvorfor? Hvad kan du? Jeg kan næsten alt. Okay, kan du vise mig det vildeste, du kan lige nu? Jeg skal hente så. Klar? Jeg er klar. Hvad var det? Den gik i to. Sådan en ukulele. Så tager vi Walter White. Yo. Hallo, du er nødt til at tage byen med mig, Dingo. Det ved du godt, ikke? Hvad er nødt til? At tage byen med mig. At tage byen med dig? Ja, jeg skal til dig hver fredag. Ja, jeg vil gerne tage byen med dig, hvis du klæder dig ud. Klæder mig ud? Ja. Jeg er sgu desværre nok ved damerne i forvejen. Walter White, det var en fornøjelse at snakke med dig. Du må have det pisse lækkert. Hvad er det? Nu tager vi ZK. Er det mund den rigtige ZK? Kan han synge en sang for os? Så er mit løvebror. Så løvebror. Kan du lige tage min shabab med herop? Shit, man. Har du mange shabab? Jeg har en stor shabab, det har jeg. Det er min største shabab. Shit, bro, du lyder vild. Jeg er fucking bro. Shit, man. Hvad er det? Har du et talent? Det er noget, man skal høre. Høre? Okay. Men ja. Må jeg lige få min lille ven? Han skal lige lave mit beat, så... Hvad så? Hej, min løvebror, min shabab. Ja, så fyrer bare beatet, så er jeg klar. Yo. Ja. Hej, og hej. Vi elsker bananer. Og vi spiser dem med æbler. Men... Dingo, far, ham kan man aldrig glemme, fordi at Dingo, han elsker at spise Dingo. La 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 la. Tak for det, der røg ud. Det var okay, det der. Vi danser tango, og vi danser dingo, vi danser bingo. Det var meget, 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 meget vildt. Så tager vi Tiddly T. Hej, Dingo. Hej, Tiddly. Vi elsker at se dig. Jeg er kun 11 år, og vi ser dig hele tiden i skolen, og vi ser dig, når du twerker. Altså, bror man, hvad hedder du? Otto. Vil du gerne have mod? Ja, det vil jeg rigtig gerne. Okay. Kan du noget sådan specielt, eller er du bare et dejligt menneske? Jeg har en hund på 16 uger kun. Jeg vil se den. Ja, det vil jeg rigtig gerne se. Det skynder mig. Har du et talent? Jeg har en hund på 16 uger. Oh nej. Han kører over. Han er til dyrlægen lige nu, fordi han skal... Han er til dyrlæge? Ja, han skal bare vaccineres heldigvis. Shit, jeg tror, du kørte over. Ja, må jeg lige tage et billede, bare sådan hurtigt? Tag et billede, ja. Fordi du er min yndlings-youtuber. Min yndlings-youtuber. Tak for det, Otto. Det er fandme glad for. Og meget bedre end Peter. Peter, han er skraldemand. Han er skrald, Peter Trakowski. Hvordan kan han overhovedet have en YouTube-kanal? Men han kan jo ikke noget. Han kan ingenting. Altså, Peter kan ingenting. Kan du få ham ind? Skal jeg få ham ind, så du kan trash-talk ham? Ja. Ja, mand. Peter, henter det. Peter, han kommer nu. Otto. Det kommer Peter nu. Det kan jeg slet ikke holde. Hvad siger du, Otto, mand? Peter, mand. Undskyld. Fuck, du ser godt ud, Otto. Tak, det gør det. Lidt, men mest Dingo. Det gør du. Lidt. Du er skraldemand til FIFA. Det er nemlig rigtigt, Otto. Tobias Møller eller Draxil? Tobias Møller. Ej, shit, man. Tobias Møller eller Madsen Gaming? Madsen Gaming. Møller! Jeg skulle også fremlægge i dag. Kunne du fremlægge i dag? Ja, engelsk. Og jeg skulle fortælle om vores vinterferie. In my winter break, I play a lot of Fortnite. And I was on Leslie. And the boat tip a lot. And they what? And the boat tip a lot. The boat dip a lot? Tipped. Sådan vippet. No, tip. And then we were at Leslie and go a long walk with my dog. And then we do the self doing. And yeah. Buy some salt. And buy a big romkugle. Oh, you bought a big romkugle. And then we drove home and eat it. And drove home from Leslie. Du er god til dansk, du er god til engelsk, Otto. Du er i hvert fald i top 2 lige nu. Okay. Du er helt op sammen med Ingehave. Skal vi sige, hvis Brøndby vinder i dag, så får du mod. Ja, men jeg håber, jeg også får det, hvis det er uafgjort. Men de kan jo ikke tabe. Okay, hvad nu hvis de taber? Så begynder jeg bare at græde. Vi afbryder programmet for at bringe jer endnu en episode af Dingo Sutter til Teknologi. Ja, altså... Kom, kør ned. Længere ned. Kom. Lidt længere ned. Kom nu.
Kom nu. Kom nu. Længere ned. Længere ned. Kom nu. Vi mangler lidt længere ned. Shit, han var svær at få presset ind. Hvad så, han? Altså, jeg har lidt brug for bur til at lave det her. Okay, så I har det helt, syge klar. Ja, ja. Altså, burmanden. Og nu skal du høre, Dingo. Det er fordi mig og Mal, vi har oppet os lidt her. Så vi har skrevet en tale og en sang til dig. Og en sang. Shit. Klar, jeg er klar på bare at lægge mig tilbage og nyde det. Tak. Kære Daniel, Dingo, Mis, Mus, Fis, Gris, Klink. Vi samlede her i dag for at fejre, at du den i dag endelig det lyder som en, der er gået ud af puberteten, og at dine søstre måske bliver kommende singler. Vi ser frem til, at det måske går galt med for dine søstre i Australien. Jeg håber, at din søsters fly styrter ned på vej til Australien. Nej, jeg håber måske bare, at hun bliver single. Men altså, hvad er det din tur med sang? Ja, altså, det er et remix af din The Nation sang. Åh, nu går I sæt på den. Ej, hvor er det godt. Hold kæft, hvor kan I ikke finde ud af Drake. Det var da helt vildt. Nej. Pur Maltry, kæmpe fornøjelse, gutter. Tak for det. Ej, Dingo. Hvad så, Josef? Okay, jeg kan allerede høre, du er god hype, mand. Jeg er virkelig høj. Altså, kan du noget sådan, altså, noget vildt vildt? Jeg kan lave alerts. Det ved du også godt. Du kan lave alerts. Jeg har lavet din alert. Er det dig, der Josef? Ja, det er mig. Hvor gammel er du? Jeg er 15. Jeg er gammel nok til at være mod. Du er også en lækker mand, kan jeg mærke. Jeg er fucking lækker. Er du fucking lækker? Hvor lækker er du? Jeg har slikhår. Og du har slikhår lækker. Så lækker. Det er dig, det der. Ja, det er mig. Det er Josef. 1-10, kom. Men det er jo ikke slikhår. Hallo? Og så Munke John. Skal jeg have came på? Det er du selv. Okay, det gør vi. Som du kan se, så er jeg jo lidt tyk, ikke? Fordi vi sidder foran computeren hele dagen. Derfor vil jeg være en god mod, fordi jeg går ikke i skole. Eller det gør jeg, men vi hører ikke efter. Jeg skal lige vise dig noget. Shit. Nu går det amok. Det er den legendariske ting. Prøv at skænde ham. Det er kaninen. Har du flere ting, du vil vise? Jo, vi har de der medaljer for at spise meget mad. Spisekonkurrence. Det tager jeg på. Nej, det er for Rockby, hvis du kender sådan noget. Jeg troede lige, at her penge vil få ind, han kan tage hans arme rundt om hovedet, siger han. Shit, mand, du er hypermobil, bror, mand. Er det noget, du træner? Er det yoga eller et eller andet? Nej. Du er bare født med kæmpe talent. Vi har jo selvfølgelig lavet en PowerPoint. Har du lavet en PowerPoint? Den skal du da se. Så vil jeg meget gerne se din PowerPoint. Hvorfor skal Flix have mod? Hold da kæft, en roman. Den synes jeg godt nok selv, du får lov til at læse op. Ja. Jeg hedder Lasse og en dreng på de små 14 år, som bruger masser af energi og bruger alle sine hårdt tjente penge hos Dingomisen. I min fritid bruger vi tid hos Dingomisen og Danny Boys, altså Kreuzmis. Yeah. Det er sådan en vanvittig powerpoint. Det rører mig faktisk der. Ja. Jeg er meget tæt på tårer lige nu. Efter mange times overvejelse, så er det kæmpe stort tillykke til Ingehave, som bliver vinderen af Dingo Fars første talentshow. Hvem synes du egentlig skulle have vundet? Skriv det ned i kommentaren. Og hvis du ikke er træt af at se det her Dingo Far-fjæs, så kan du se endnu en fantastisk video lige her.